Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne med noget her, lave den her video, hvor jeg laver en update omkring det her med de her licenser og sådan noget. Jeg har ringet til fyren her, som sagde, at så længe at man ikke havde noget tv-apparat, eller man ikke havde noget internet i husstanden, jamen så skal man ikke betale licens. Og som en af jer foreslog i kommentaren i sidste gang, så var det, at det, hun, han eller hun, jeg ved ikke, hvem det var, den person sagde, at hvis du har skolens, hvis du bruger skolens internet, så skal du ikke betale licens heller. Så det han sagde, man skulle gøre, det var, at jeg skulle, når regningen kom om nogle uger eller sådan noget, sagde han, så var det, at jeg skulle sende en retur til ham, eller til DR, og så sige, at, at det her, at der er sket en fejltagelse af, at jeg har, eller at jeg har fået den her brev, fordi at jeg ikke har nogle lovpligtige apparater, som gør, at jeg kan komme på nettet, eller se tv, det er eller sådan noget. Så ja, det er det, opdateringen var. Og en anden ting, det var også, at han sagde, at så længe du har en smartphone, uanset om du kommer på nettet eller ej, så skal du også betale licens for det, hvilket er underligt, fordi det er jo ligesom med computeren, og den kan du også bare for eksempel tage med i skole, og så for eksempel betale licens for det. Og hvis I fra DR ser den her video, jamen så skal I forstå, at lige nu, så har jeg en mobil, det sagde jeg også, men nu vil jeg gerne sælge min eller jeg vil gerne give min telefon væk igen, og så bruger jeg min gamle igen, altså hvis det skal være på den måde, og det er også fint nok, altså jeg bruger ikke min smartphone til noget som helst, så hvis det skal være på den måde, så giver jeg bare min telefon væk, altså ikke til giveaway, men jeg giver den til en af mine venner eller sådan noget, fordi jeg fik den også af en anden person. Så jeg giver den bare tilbage til mig eller sådan noget. Det er en stil. Hvad er der mere? Det er bare, at... og ja, jeg havde min gamle telefon, så det kan jeg bare bruge i stedet for. Så vigtigt er det heller ikke. Så ja. Jeg håber i hvert fald, at I forstår det her. Og hvis I ikke gør, så send en endelig kommentarsektion eller privat besked, eller bestemmer I selv. Og igen, hvis nogen af jer fra DR ser det her, så håber jeg i hvert fald, at I forstår nu, at jeg ikke har nogen tv-apparater, og jeg ikke har internet, og at jeg vil sælge min telefon nu, fordi at åbenbart så er det også lige selvspligtigt, selvom det ikke giver nogen mening, men okay. Så ja. Så vi ses til næste gang. Peace!